Jeg hoppede højere end dig. Dit tomme hoved gør dig lettere. Her kommer jeg! Ja, bare kald mig Himmelkong Winnie. Jeg sprang højst. Han er også den mest beskedne. Hvorfor være så beskeden? Jeg er jo en barsk motormus. Wahoo! Mander! Jeg troede, at Grand Canyon lå i en anden stat. Gæt lige, hvem der har lavet den. Limburger? Det er jo de små motorhamster, chef. Hvad synes de, jeg skal gøre ved dem? Og det spørger du om, min kære dreng. Flå dem i små stykker. Lad os udsætte frokosten, venner, inden vi selv bliver et. Motormus fra Mars. Motormus fra Mars. Motormus fra Mars. Motormusene fra Mars. Limburgers store plan. Første del. Lad os så komme... Derude! Du fik dem ikke. Er I klar, venner? Jeg er klar. Lad os så stege det store ostehoved. Beklager, Charlie, men det får du ikke lov til. Nej! Nej! Hvad skal det her nu betyde? Det her er en sag for rigtige mandfolk. Husk det. Øj, hvor er bare rå. Tag dem nu! Tag dem, Sauron! Brug beskidt i knæ, hvis det er nødvendigt. Musik, det har jeg faktisk også tænkt mig. Jeg har altid gerne ville være jordbesidder, men det her er for meget. Ja, det kan jeg se. Tag ham så. Nu tager du det helt roligt, Moto. Ikke tab hovedet. Ja! Du får ikke lov at ødelægge denne planet, sådan som du ødelagde Mars. De stekende ostehoved. De fordømte gnaver var ikke længe nok til at standse mig. Moto, giv mig et tov. Hvad i alverden skal du bruge det til? Til at få dig fri, selvfølgelig. Nå ja, selvfølgelig. Nu skal vi lige have Limburger ned på jorden. Jeg drejer til højre, og du drejer til venstre. Nu! Skarpt til venstre! Nej, den anden vej! Ah! Nå, han klarede den alligevel. Sådan, svinebåndet. Vi kom! Vi så. Og svinget med halen. Yeah! Endnu en gang bliver jeg besejret af de fordømte motormus. Hvordan kan denne dag dog blive værre? Vi har en meddelelse. Vigtig samtale til Lawrence Limburger fra hans overhøjhed på Plutark. Nu ved jeg hvordan. Vær hilset, store overhøjhed. Det er vel nok rart at se, de ser så afskyelige ud. Spar mig for dine glatte ord, Limburger. Har dit ophold på jorden fået dig til at glemme den traditionelle Plutark-hilsen? Jamen hør nu, deres overhøjhed.
Kan vi ikke bare glemme den? Limburger, skal jeg minde dig om, at jeg er din øverste chef? Kom så i gang! Kind mod kind og bag mod bag. Plutark, den vokser dag for dag. Det var bedre. Og nu til det alvorlige. Du er et udueligt kluderhoved, Limburger. Jorden skulle jo have været pulveriseret for længst. Hvorfor er du så længe om det? Vi har haft et par mindre forsinkelser og mindre uheld. Vrøvl med fagforening. Jeg garanterer det med alt under kontrol nu. Det håber jeg sandelig, for jeg er på vej ned personligt for at hente den næste ladning af ressourcer fra jorden. Jeg håber, du har en imponerende ladning til mig. De kan være ganske rolige, deres overhøjhed. Det har jeg skam. Vær ikke nervøs. Jeg er skam ikke nervøs. Men det burde du være. Jeg vil have en enorm ladning, for ellers... Du stinkende indersål. Hans overhøjhed kommer i egen høj person, og hans måde at vise utilfredshed på er meget overbevisende, hvis jeg svigter. Greasepit, kom herind. De vil gerne se mig, chef. Nej, men sommetider er jeg tvunget til det. Hør her, din fedtede klodrian. Overhøjheden på Plutark kommer i næste uge. I egen høj person. Jeg vil have dig til at levere ham noget rigtig stort. Hernede fra jorden. Men hvad skal det være? Hvad skal vi dog finde? Nu har jeg det. Chicago. Jeg river hele byen op og afleverer den personligt til hans overhøjhed. Så går han da helt ud af sine sure sokker. Jamen, chef. De får da aldrig lov til at købe hele byen. Hvem har snakket om at købe? Jeg tager den simpelthen bare. Alle husene i Chicago og motormusene. Snart er de alle sammen væk. For evigt. Her har vi det. Rådhuset. Døren er åben. Hurtigt. På med hjelmene. Vi går i gang nu. Smil nu, Speeder. Vi er med i skjult kamera. Hej, Samoa. Bank, bank. Hvad er meningen med det her? Meningen er, at de skal med os ud og køre en lille tur her, borgmester. Men først skal vi have en lille smil. Sådan. Lad så komme ud herfra. Se resten i tv. Og det var så Motorbrain med deres nye skive. Nu skal vi have mere heavy metal med Speed Buggy. Yeah! Wow, det kalder jeg rigtig angrebsmusik. Han går forbi, og han skyder. Opse! Au! Den frygtindgydende Winnie banker bolden i gulvet. Jeg sagde jo nok, det blev mere spændende, hvis vi hævede kurven. Få den der væk. En kanoner? Jeg troede, vi var i gang med skudtræning. Skattepige. Vi hører jo den musik. Nej, ikke mere. Hør lige her. Myndighederne har bekræftet, at borgmester West Weekly blev bortført i går aftes fra sit kontor på Rådhuset. Er borgmesteren blevet bortført? Hey, sådan noget kan gøre mig vred. Vent, der kommer mere endnu. Via dette videokamera blev forbryderne filmet på ferskærning. De lader til at være motorcyklister. Hov, det ligner jo. Nu er jeg virkelig vred. Nogen vil give os skylden. Det er Greasepit i køredragten. Heldigvis er byens mest ansete borger, Lawrence Limburger, gået med til at blive fungerende borgmester. Umuligt! Er den store ost nu over os? Nu er jeg ikke bare vred. Nu er jeg æderrasende.
Goddag, mine kære medborgere her i Chicago. Nu har jeg overtaget kommandoen, og som jeres nye borgmester tør jeg godt love, at gerningsmændene ikke skal slippe ustraffet. Min nyudnævnte politichef har fået ordre til at anholde dem på stedet. Men jeg vidste godt, at politik var en beskidt affære, men jeg anede ikke, at stanken ville være så slem. Det er ikke sjovt, Modo. Limburger er borgmester nu og har pusset politiet på jer. Nu I 3 i knibe. Der er ikke så meget som ham, for nu vifter vi med halen. Vent nu lige lidt. For en gang skyld er jeg enig. Hvad med borgmesteren? Burde vi ikke redde ham først? Det kan vi gøre efter, at vi har forvandlet Limburger til en ostomelet. Nu skal vi ud! Og køre! Typisk for fyre. De vil redde verden ved at smadre alt, hvad de støder på. Imens kan jeg lave det grove arbejde med at finde ud af, hvad Limburger pynser på. Der har vi jo de knæver. Lad os hive dem i halen. Er I klar, folkens? Lad os så få lidt gang i den. En strisser. Det er ikke en rigtig strisser. Det er Grease Peter, hans gorillaer. Lad os ryste dem af. Lad os komme Derude! Du skønne Chicago, Midtvestens kronjuvel. Nu er jeg borgmester her, og snart vil du blive udslattet. Carbuncle! Ja, deres velærværdige overost. Er du klar til at teleportere vor nye assistent herned? Ja, jeg er klar. Deres fuldfede smelteost. Jamen, så gør det. Jeg hader, når de gør det der. Så er vi her. Nu går vi diskret til værks, gutter. Hvem har en god plan? Jeg synes, vi skal sprænge døren, smadre alt, hvad vi ser, og mase ham Carbuncle. Og så tager vi Limburger og sætter os på ham, til han slipper borgmesteren fri. Diskret. Effektivt. Det kan jeg lide. Sådan nu, venner. Hvor er det pænt, at jeg kigger forbi skadede dyr. Som fungerende borgmester har jeg netop givet ordre til, at I skal udryddes. Også mig! Klap så i, dumskalle. Dr. Carbuncle, gider du lige præsentere vores gæster for vores nye samarbejdspartner? Med glæde, deres vellærede højhed. Motormus fra Mars. Hils på Lektromag. Lektromag, giv os lige en prøve på dine magnetiske kræfter. Nu. Hov! Fremragende, Lektromag. Men lad nu ikke gæsterne vente. Udfør min officielle ordre. Tilintetgør dem. Fornemt kontor. Lad os lige afprøve byggekvaliteten, Motormus. Ja, det ser ud til at være ganske solidt. Jeg vil også prøve. Må jeg nakke? Vi må se at komme ud herfra. Hjælp mig lige. Sådan. Afsted der. Smag lige min næve. Ja, så.
Vi kan ikke ordne ham herinde. Jeg har en plan. Lad os køre! I slipper ikke fra mig! Det er en skam, jeg ikke selv kan overvære deres uundgåelige endeligt. Men pligten kalder. Arbejdet er jo vigtigere end fornøjelser trods alt, og nu skal jeg sætte næste del af min plan i værk. Miss Colpit, gider de lige komme herind? Jeg hader miniskørter. Stilethæle! De kaldte, herre borgmester? Hvad nu det? De er da ikke Miss Colpit. Hun har sagt op. Hun kunne ikke klare lugten. Nå, er den så slem? Nå, lad os så komme i gang. Er de klar til at skrive? Ja. Til alle borgere i Chicago. Som fungerende borgmester har jeg besluttet af hensyn til byens borgere at fortsætte med udgravning af den nye undergrundsbane. Desværre ligger byens diamantbørs i vejen. Derfor erklærer jeg hermed diamantbørsen for nedlagt. Nedrivning vil blive påbegyndt med det samme. Med det samme? Jamen, der er mennesker i bygningen. Det kan de da ikke. Det er mig, der er borgmester nu. Chicago er i min hulehånd. Det her er jo værre end at køre stokkarløb på motorcykel. Og også sjovere! Hvad vej skal vi? Bare lige ud, venner. Nu skal det magnetiske uhyre få lov til at smage sin egen medicin. Så går turen ikke længere, motormus. Nu vil jeg vise jer min tiltrækkende personlighed. Hvad sker der nu? Det virker jo! Alt stålet herinde afleder hans magnetiske kræfter. Vi giver ham lidt mere, så vi slipper helt for ham. Så kan vi godt pakke ham pænt ind. Sådan. Au! Den er jo varm! Det er ikke morsomt. Mine læber er meget sarte. Som om du havde nogen. Mus med læber. Hvad bliver det næste syngende heren? Klap i og kør! Vi mangler stadig at lave fondue af ham overosten. Hvad nu det? Det bliver værre endnu. Fremragende. Alting går jo efter planen. Når hans overhøjhed ankommer, vil jeg overrække ham hele storbyen Chicago. Hvad så nu? Skal jeg løse det, borgmesteren? Der er ikke endnu, din klump. Jeg har stadig brug for hans kontor her. Hold borgmesteren som gidsel i det gamle sakselager, indtil min plan er fuldført. Det må jeg fortælle drengene. Jeg synes nok, jeg hørte noget. Et spioner. Og se lige, hvem det er. Damen, der er noget kørende med motormusene. Grib hende! Kan du så blive af din? Rend og hop, borgmester Stinkdyr. Nu bliver du snart afsat. Rend! Halløj der! I udøver hærværk. Og bringer folk i fare. Og så bliver vi vrede. Hvis I vil slås, så er vi klar. Lad os komme væk.
stikker de af. Det gør folk jo altid, når jeg skruer bissen på. Hvad er det, Speeder? Diamanter. Limburgers gorilla ville stjæle en ladning diamanter. Men hvorfor? Han mangler i hvert fald ikke penge. Og på låget skal han heller ikke. Ja, det er godt nok mystisk. Jeg tør næsten ikke høre løsningen. Drenge, hør her. Hey, Charlie-pige! Wow, du har nok skiftet stil. Det er en forklædning. Den er i hvert fald smart. Den kan jeg lide. Vent dig om, så jeg kan se dig bagfra. Klap så lige i og hør efter her. Jeg ved, hvor Limburger skjuler borgmesteren. Gør du det? Hvor? Det gamle sakselager i udkanten af byen. Sakselageret. Så lad os få ham ud af saksen. Vi må skynde os. Er du sikker på det her? Helt sikker. Jeg hørte selv Limburger sige det. Nu banker jeg lige på en gang. Halløj! Er borgmesteren her? Jeg ser ikke spor rart ud. Hvad mener du? Jeg kan ikke se noget. Hør, lugter her ikke? Fedt. Grease Pit. I bedes tiltale mig politimester Greasepit Motormus. Og i øvrigt så er I anholdt. Hej med jer, små venner. I det forrige afsnit fik Lawrence Limburger bortført borgmesteren i Chicago med hjælp fra Greasepit og hans gorillaer, der var forklædt som motormus. Og derfor er motormusene nu fejlagtigt anklaget for bortførelsen. Men det skal ikke nok for Limburger. Den store ost er ved at gennemføre sin egen plan om at stjæle hele storbyen Chicago. Allerførst vil han gøre den lokale diamantmine og suge alle diamanterne op. Hvorfor? Det er skam en overraskelse. Men der er lige et lille bitte problem tilbage. Den irriterende plageren Charlie har hørt, at borgmesteren bliver holdt som gidsel i et nedlagt sakselager. Hun advarer de uduelige knævere, som kører hen for at befri ham. Men så opdager motormusen, at de er gået i en fælde. Okay, Greasepit, vi har et forslag. Slip damen fri, og vi overgiver os. Okay, det er en aftale. Jeg har ikke meget tiltro til den oliesup der. Vi har ikke noget valg. Du har fattet den musehjerne. Det har I ikke. Håndjern. Okay, Fitsum, nu har du Slip os. så pigen fri. Nu! Jeg synes, I er lige lovligt frække. Jeg tror, jeg skifter mund. Mening. Drenge, giv lige den smukke dame et par armbånd. Nej! Det lader vist til, at hans fedtede hukommelse svigter, drenge. Så lad os genopfriske den. Men høfligt og pænt. Hvad med strategi nummer 5 uden hænder? Kan vi ikke lave nummer 3 i stedet? Der ser jeg mere tjekket ud. Nummer 5, Vinnie. Nu! Nu! Vil du høre, hvad der er min livret? Det er gorilla-gulasch. Kom så ned fra min ryg, abehoved. Når jeg ser jer, får jeg lyst til at kaste. Har jeres mor ikke fortalt jer, at I ikke må lege med skydevåben? I kunne jo komme til skade. Har I fattet det? Klogt gjort. Nu siger jeg det pænt og høfligt. En gang til, oliesump. Slip så damen fri. Det kan du godt glemme, knæver. Vinnie, nu! Forbi jer, lille mus. Ja, enten fanger man musen, eller også bliver man selv fanget af musen. Gode bremser. Du må ud herfra, Charlie. Der er ikke uden jer, drenge. Bare fordi Greasepit løber fra sit løfte, gør vi det ikke, skat. Men han er jo politichef. Lad os forsikre i sikkerhed, inden den fedtklump vågner op. Hvor blev de plagsomme knæver af? Vi skal nok klare den. Løb nu! Nu har jeg det. I prøvede nok at stikke af. Du tror nok, du er rigtig politichef, hva'? Motormus fra Mars. Motormus fra Mars. Motormus fra Mars.
Motormusene fra Mars. Limburgers store plan, anden del. Limburger! Deres overhøjhed. Sikke dog en behagelig overraskelse. Ja, så? Har du glemt den traditionelle Plutark-hilsen igen? Altså deres mægtige overhøjhed. Det er jeg ikke i humør til nu. Nu! Kind mod kind og bag mod bag. Plutark bliver større dag for dag. Nu hvor formaliteterne er overstået, tør man så spørge, hvad formålet med deres besøg er, deres overhøjhed? Jeg skulle lige kontrollere, Limburger. Som du ved, ankommer jeg jo i morgen, og du har vel fundet nogle gode sager på jorden inden da, ikke sandt? Undskyld mig, deres fyldighed. Hvad er der nu? Jeg har musende chef i spjældet. Nu skal de bare høre. Bare fortsæt, Limburger. Du sagde, du havde problemer. Problemer? Nej, deres velaværdighed. Jeg har da slet ingen problemer. Faktisk, så agter jeg at levere hele storbyen Chicago direkte til deres stinkende rumfærge. Ja, så. Jamen, tillykke med det. Men nu er du advaret, Limburger. Denne gang håber jeg, at du har noget. De kaldte deres overmodenhed. Ja, hvordan går det med gravemaskinen? Den er næsten færdig, deres saftige velsvagenhed. Så mangler jeg bare en fører. En, der har erfaring i at grave gang under jorden. Jeg forudså, at de nok ville komme til den geniale konklusion, og jeg har løsningen her, deres velindpakkede aromatæthed. Se bare, en tunnelrette. Er du da vandet ved det? Endnu en mus? Mus? Det der er en mus, og jeg er en rotte. Jeg spiser mus til morgenmad. Ja, ham kan jeg godt lide. De skrækkelige skurkehøjdommer har bortført vores ærede borgmester og sprængt diamantbørsen i luften, og de brød ind og lavede rav i den på det lokale stålværk. Og så plyndrede de en legetøjsbutik og modsatte sig anholdelse. Men det var vist det hele. Hvem spærrer dem ind på livstid? Man, hans vidneudsagn stinker lige så meget, som han selv gør. Det er uretfærdigt. Sådan noget bliver jeg sur over. Gå lige til side. Hvad skal du nu, store fyre? Du er jo ikke advokat. Nej, men jeg har set hvert afsnit af advokaterne 3 gange. Højdommer, tillad mig at protestere. Ja, sig frem. Højdommer, da vi nu har fået bevis for, at diamantbørsen blev revet ned, inden vi nåede frem, er der helt klart tale om postem entropicum. Det var ikke os, der gjorde det. Hvad er det, og de siger? ipso facto, eftersom vi var i fuld gang med at befri borgmesteren. Har han alt det på tv? Ja, givet der snart kommer reklamer. Og derfor kan vi umuligt have plyndret på gældende legetøjsbutik. Det kunne vi slet ikke nå. Quid ergo demonstrata. Højdommer, jeg har afsluttet mit indlæg. Ja. Glimrende forsvarstale, tror jeg nok. I bliver hermed frifundet alle 3. I kan godt gå. I goder. Drenge, jeg kom så hurtigt jeg kunne, men jeg skulle finde en advokat. En advokat? Ikke flere advokater, tak. De er blevet frifundet. Bare de snart ville gå. Frifundet? Ja, det er noget, I tror. Så er jeg nødt til at anholde jer igen. Med skrabere metoder. Så må du fange os først, fedt fjes. Og vi bliver ikke hængende. Men det gør du! Fjern så de tingeste. Pokker til jer for dømte motormus. Hør her, drenge. Hvad Limburger end er ude på, så vil det snart ske. Han er ved at bygge noget stort på en hemmelig fabrik. Lige uden for byen. Jeg ved ikke, hvad det er. Men hvis Limburger er med... så stinker det garanteret. Kom så, venner. Nu skal vi ud. Og kør! Det er ved overhosten ikke synes om.
Så er den klar, deres ostelighed. Deres gravemaskine. Med de stjålne diamanter på selve bordet kan den knæbe sig gennem hvad som helst. Imponerende. Men er den stor nok? Ja, den er stor nok til at underminere hele Chicago i løbet af bare en dag. Så kan I godt sige farvel til Chicago der. For i morgen ved denne tid vil denne forblæste by nemlig være blæst om kul. Kom nu, få så den tingest i gang. Jeg skal jo ud og stjæle en hel by. Lige et øjeblik. Jeg skal lige finde et stykke forlængerledning. Tag mig! Vil du ikke nok tage mig? Så lad gå da. Du får lov for en gangs skyld. Nu kom jeg i stødet. Sådan. Nu er rotten klar. Er vi klar til at grave store fyr? Gå bare i gang. Klap lige hesten, Limburger. Du skal ikke underminere Chicago, hvis det står til os. Der må være noget, I helt har misforstået, for I kan nemlig slet ikke standse mig. I afskyelige knaver. Ja, det gælder naturligvis ikke dig. Så det er i orden. Nu skal jeg ordne de planer. Hør, hvor er det, man kommer ud? Håndtaget i bundvinder. Tilintetgør dem! Nu bliver Chicago snart min helt egen sandkasse. De fyre der begynder at irritere mig. Lad os give dem en flyvetur. Hold godt fast, Charlie Pige. I er da ikke rigtig kloge. Nej, vi er ikke kloge, men seje. Virkelig seje. Det er noget, I tror. Det må være sådan, der ser ud i Kina. Udskatskræd skal sorteres, så det kan blive til biogas. Bum. Det ser ud til at føle sig hjemme. Hvor er nu Limburger og den store maskine? Jeg har en fornemmelse af, at Limburger er længere ned end nogensinde før. Kom så, lille maskine. Grav nu. Det her er så sjovt, at det burde være forbudt for små rottebørn. Jeg aktiverer transportslangen op til rumjordbeholderne. Nu! Se bare, det er mig, der gør det hele. Ja, vidunderligt. Sæt kurs mod Chicago. Vi kunne have kørt ud af det andet hul, det vi sprængte dengang vi kom ind. Hvorfor nu det? Det er da ikke sjovt. Det er slut med morskaben nu. Se, Limburger er ved at underminere hele byen, og der er jo mennesker i de bygninger. Det ser ud til, at Limburger går til den for alvor. Så må vi gøre noget. Tag resten af de diamanter der og følg efter mig. Hvor er det dog dejligt at se. Det minder mig om den sidste tid på Mars. Det må jeg fortælle hans overhøjhed. Nå, Limburger. Hvad vil du nu? Jeg er jo i bad. Nå, så okay da. Kan vi ikke springe vores hilsen over denne gang, ha? Så lad gå for en gangs skyld. Melder du dig for at sige, at det er gået i vasken? Overhovedet ikke. Hele byen Chicago er ved at smuldre lidt i det øjeblik. Jeg kan garantere dem, at jeg leverer denne gang. Det håber jeg også. For hvis du ikke gør, kan du slikke mandskabets toilet rent med tungen. Bare rolig. Deres afskyelige aristokrat. Selv ikke motormusene har en chance for at stoppe mig nu. Nej, Limburgers maskine har kurs direkte mod Sweet Georgie Browns radiostation. Den slyngel! Han må være country music fan. Nu skal han ikke grave mere, for nu er jeg sur.
Ja, nu går Limburger virkelig over stregen. Den overmugne ost skal ikke smadre min yndlingsradiostation. Jeg håber, vores nye ekstraudstyr virker. Så gælder det betonprøven. Nemlig, er I klar? Det virker jo. Det går jo som smurt. Og så er der oven i købet smadret skægt. Vi kan ikke indhente den. Den er for hurtig. Den skal altså stoppes. Skal vi stykke genvej, venner? Hvad? Efter mig! Wow! Undergrundsbanen. Op på skinnerne. Næste stop bliver overosten. Har vi ikke snart tilintetgjort den irriterende radiostation? Den er lige der. Lad os bore den i smadder. Ah? Så stopper vi, Limburger. Det er de fordømte gnavere. Giv dem bordet nu. Nu er det nok, venner. Fyr løs på dem. Hvorfor ikke maskinen? Gør det nu bare. Nu kan den rotte stikke halen mellem benene og løbe hjem til sig God selv. idé! Så kan han ikke lave ulykker. Nu drejer de. Wow! Er vi ikke bare de sejleste mus i hele undergrunden? Det er ikke den vej, din dumme rotte. Vend om igen. De forbistrede mus forstyrrer mig. Så gør dog noget ved dem. Med glæde. Hvis der er noget, en tunnelrotte kan lide, så er det et godt stenbrud. Hvad gør vi nu? Det ser sort ud. Nej, det ser skam lyst ud, motormus, for mig. For nu bliver I lige straks tilintetgjort. Her er ham, som vil ledsage jer det sidste stykke vej, tunnelrotten. Jeg elsker at hakke små mus i små stykker. Nu skal jeg åbne jer, mus. Vi må gøre noget, venner. Er I klar? Vi er klar. Til at køre! Jeg synes, det begynder at blive lidt ensformigt, det her. Tunnelrotten har jaget dem på flugt. Den fyr hedder knæme en sej rotte. Lad os tage ham og få det overstået. Ja, hurtigt. Retteforbindelsen er dårlig hernede. Gravemaskinen er lige foran os. Klar til operation tyrefægtning. Du Kabonkel, de kommer direkte imod os. Har vi en nødplan? Og jeg dog hader de forbistrede mus. Nu kan han blive der, indtil Carbuncle sender ham tilbage til det rottehul, hvor han fandt ham. Okay, nu hvor rotten gik i fælden, mangler vi bare osten. Vi har ikke styr på det. Håndtagene virker ikke. Jo, jeg skal altså have styr på det. Jeg er jo borgmesteren. Ikke ret længe endnu, Limburger. Nu er dine dage som overost talte. Nu ikke så hurtigt. Politik er et beskidt spilknaver. Og jeg har altså stadig de bedste kort på hånden. Yahoo! Frygt dig mere, for nu er Winnie her. Det er mig en ære at give dem en tur, herr borgmester. Få ham ud og i sikkerhed, Winnie. Så klarer vi resten her. Pas dit arbejde, lille ven. Ja, herligt. Nu skulle den være der. Så er vi smuttet. Hvad? Hvor er vi på vej hen? Nej! Tag ikke mit tårn! Nej! Det var sørme sjovt. Hvad er nu det? Nej, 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 nej.
Dejligt! Så er det Så er det hjemme igen, borgmester. Tusind tak. Tusind tak. I unge helte har ikke blot reddet mit liv, men også vores by. Det var da ikke noget. Det var da så lidt. Vi gjorde bare vores pligt som borgere. Og nu skal I have en belønning. Okay. Hvad med et par fribilletter til operaen? Nej, ellers tak. Nøglen til rådhuset? Ellers har vi ikke rigtig tid. Baseball med autografer? Ellers tak. Nej. Parkeringstilladelser? Nej, ellers tak. Jamen, så beklager jeg meget. Det eneste, jeg har tilbage, er kuponer til gratis hotdogs og cola. Altid, det tager vi. Tak for det, borgmester. Det var da så lidt. God tur. Skynd dig nu lidt, så vi kan komme ud igen. Nej, det er for sent. Farvel. Så svigtede du mig alligevel. Hvad har du at sige til dit forsvar, Limburger? Tillad mig at foreslå en traditionel Plutark-hilsen som en... Der har du mandskabets toiletter. Kom så i gang med at gøre rent! Alle tiders! Gratis hotdog! Gratis cola Og fed musik. Feste! Lige et øjeblik. Så let slipper I skam ikke. Hvad? Byen er et stort rod. Vi må alle sammen være med til at rydde op. Hør, det var jo os, der reddede byen, ikke? Kan vi så ikke få lov til at slippe? Nej, ikke hvis I er gode borgere. 100 rart, drenge. Vi er ikke færdige endnu. mand, nok var det en sej omgang ned under jorden, men det her er værre. Husk at holde din by ren. Det er jo det, de alle siger. Husk at holde din by ren. Det er det, alle siger. Helt